ser skoene sådan her ud. Så går man til skomager. Nu har Middelfart omsider fået sin egen skomagerbutik igen. Men det er en alsidig skomager, vi møder her. Det er en papfar. Og hvad indebærer det? Det indebærer, at jeg har 2 pappiger, Seri og Sjæla, og det er Seri, der har fundet på navnet her til forretningen. Men du startede, det er efterhånden et godt stykke tid siden, at du startede som skomager her. Ja, jeg startede her i byen for cirka 3 måneder siden, men har været skomager de sidste 10 år. Kan man lære at blive skomager nu om dagen? Det kan du godt, hvis du kender en skomager, der kan lære dig det. For du kan ikke få uddannelsen som skomager i dag. Så du har været heldig? Jeg har været rigtig heldig, at jeg har haft en god lærermester af Ole Skomager inde i Odense, der har lært mig at lave sko, sy sko. Så det er alt i læder, du arbejder i? Ja, det kan man godt kalde det, ja. Det er lige fra lynlås i skinjakker, støvler og bagflægninger, helforsålinger. Er det blevet ind igen at få sine sko repareret? Det har det jo sådan set været mere eller mindre hele tiden, fordi at der er mange, der har brugt skomager hele deres liv, fordi de har fundet ud af, at det en skomager sætter på, det er stærkere end det, der sidder på fra fabrikkerne af. Og det er bedre at gå på. Så køb og smid væk kulturen, det gælder ikke, når det er sko? Nej, altså der er folk, der kommer direkte fra Bilka og har købt billige sko og får dem for sol med det samme, for at få en bedre sko at gå på. Men Finn, jeg kan se, det er ikke kun sko og tasker altså, og ting i læder, du arbejder med. Du har også lidt andet. Ja, det har jeg. Jeg har indlevering af rensetøj. Jeg laver lynlås i skinjakker, tasker og støvler og meget andet. Jeg har nøgler, skilte til postkasser og døre. Jeg har krus med navn på, hvor man selv kan vælge navn, der skal stå der i porcelæn. Og så laver jeg en masse andet også. Kom og spørg. Hvis ikke jeg kan lave, så kan jeg råde jer. Nu har du lige en kunde mere. Ja. Du skal købe noget læderrens. Ja, noget skinrens her. Det kan jeg jo købe noget andet. Ja, sådan en flaske her, den blander du med 1-10 i vand. Altså 10 gange vand, og en af den her lægger det ned i en balje. Lægger støvlerne ned i, smupper rigtig godt rundt i den her balje, der er nede i. Lader det ligge 2 timer, gå ud og smuppe igen. Gør det hver anden time, sådan, du behøver ikke stoppe om natten og gøre det. Og så gør det i et par dage. Så hvis ikke det går af der, så er der ikke noget, der kan fjerne det. Okay. Skal de så have læderfedt bagefter? Der er plejen i det der. Super. Så det behøver du ikke. Og de bliver dejligt bløde af det. Det var godt. Ja. Den må du hente i morgen efter kl. 3. Og det bliver en 50, når du henter den. Værsgo. Tak skal du have. Ja, det var lige en hurtig ekspedition her. Ja. Og så var der jo en masse gratis rådgivning. Jamen, den er jeg med på. Altså, jo mere vi rådgiver folk, jo større chance er der for, at de kommer tilbage igen, hvis de får en god behandling. Nu blev det Middelfart. Ja, det er selvfølgelig, fordi der ikke var en skomager her. Ja. Men det kunne lige så godt have været et andet sted. Ja, men nu er det sådan, for 4,5 år siden, der fandt jeg en kæreste hernede. Og så flyttede jeg herned til, og der har jeg så boet i 4,5 år. Og så får jeg slippe for at køre frem og tilbage hver dag. Så åbner jeg hernede. Så 2 fluer med et smæk. Ja, det kan man kalde det. Men du har vel et ret stort opland til din butik her? Ja, det har jeg, fordi der ligger ikke noget fra Odense til Fredericia, der laver det samme, som jeg gør. Det er rigtig stort opland. De kommer fra Vissenbjerg også. Jeg har sågar kunder stadigvæk fra Odense, der kommer, fordi de har været glade for den behandling, de har fået i Odense. Det er jo dejligt med nogle faste stamkunder. Ja, det er rigtig godt. Og det er sådan nogle, man skal holde rigtig meget af. Ja. Jeg har skilte til postkasser og dørskilte og så videre.
kan gravere på fødder, på flagstænger og hvad det nu skal være. Jeg har lige købt en ny graveringsmaskine, så jeg kan lave en del graveringer nu. Hvordan hænger det sammen med, at man er skomager uddannelsesmæssigt? Uddannelsesmæssigt hænger det overhovedet ikke sammen, men du kan ikke leve som skomager alene i dag, så du er nødt til at tage nogle flere ting ind, og så er det godt kunne bruge hænderne til nogle forskellige ting. Og hvad er det, du skal i gang med her? Jeg skal i gang med at lave en bagflægtning på en stilethæl, hvor jeg simpelthen river stiletten af. Og nu kan jeg så se, at det er ikke en stilethæl alligevel, det er til en almindelig bagflægtning. Fordi du kan ikke få stiletter til 2 huller, der er kun et søm i stilethæl. Så der bliver der simpelthen slået nogle dyvler i de huller her, fordi så har du noget søm i, når du sætter den sål på, der skal limes og så videre, og så presses. Så sætter man simpelthen dyvler i hullerne her, og det er lige til at brække af. Nu kommer der en ny hæl på, Ja. sålhæl. Er det sådan, at når man får en ny sål her, så er den faktisk bedre, end den er her fra fabrikken af? Ja, det er korrekt. På den lille hæl her, der er du nødt til at sætte noget på, der er rimelig hårdt. Fordi ellers træder du det stykker med det samme, når du lader sådan en lille stykke træ på. Så der skal det være en hård hæl, der skal på. Og der tager jeg simpelthen, jeg har dem her, køber jeg hjemme i plader, og så skærer jeg nogle lister ud. Og så skærer jeg simpelthen lige stumperne af, hvad jeg skal bruge til den størrelse hæl der. Sådan så jeg sparer på så meget materiale som muligt. Så jeg ikke har så meget, der skærer fra. Så skal det have noget lim. Og der bruger jeg kontaktlim. Det skal have på begge flader. Nu skal det så ligge her og tørre i 2 til 5 minutter. Og så skal det sættes sammen og så skys på med søm. Og så går jeg herover og banker det med hammeren bagefter. Og så skal de så slives til, sådan, så det kommer til at flugte med hælen. Der skal en del investeringspenge til. Ja, det skal der. Det har kostet noget at bygge det op, men jeg har så også bygget det op over 10 år efterhånden, så jeg har brugt en del penge på det. Så bare alene nit og hvad der skal bruges af småting til sko og så videre, ikke også? Det er mange forskellige ting, der skal bruges, som du skal lægge ind med. Så der skal nogle ekspeditioner hen over disken hver dag. Ja, det skal der, fordi ellers kan du ikke få så stor en forretning op at køre, fordi det er jo en skomager at være en ret stor forretning, det her. I forhold til, hvad du ser inde i Odense, der er der jo ikke nogen skomager, der er så store. Og så har du jo også de andre ting, vi kan få samtidig. Ja, det har jeg også, ja. Det har jeg. Men det er der også mange af dem inde i Odense, der har, selvom de ikke er så store. Jo, men nu skal vi ikke køre nogen steder, nu kan vi få det her. Det er lige nøjagtigt, det er. Og det er, jeg er også glad for, at jeg ikke skal ligge og køre frem og tilbage mere. Så. Bliver der plads til noget fritid? Ja, det gør der, fordi jeg har det princip, når jeg har lukket, så har jeg lukket. Hvis jeg har rigtig travlt, så går jeg ned og arbejder om aftenen, efter børnene er kommet i seng. Eller også tidligere om morgenen. Men jeg bruger sjældent en søndag på det, fordi det har jeg ikke lyst til, fordi det er den eneste fridag, jeg har. Men du ekspederer dine kunder hurtigt, kan jeg høre. Det gør jeg, og det er du også nødt til, fordi det er ikke alle kunder, der har tid til at stå og snakke så meget. Dem, der vil snakke, de kan også snakke, og dem kan jeg stå og snakke med i 10 minutter og kvarter, uden det vil være mig noget. Jamen, nu tænker jeg også på, hvor hurtigt de kan få tingene igen. Nå ja, det er rigtigt, ja. Men det er også en vigtig del af min koncept her, fordi at jo før kunderne kan få deres ting igen, jo større chance er der for, at de kommer tilbage igen. Ja, for vi har jo ikke alle sammen 2 par gode vinterstøvler eller 2 par smart sandaler. Nej, det er nemlig det. Det er også derfor, jeg forsøger på at lave tingene fra dag til dag. I den første måned, jeg var her, der var der rigtig, rigtig travlt, så der var jeg helt op på at have 3-dages levering, fordi jeg kunne simpelthen ikke følge med. Men det var så også nok, fordi folk de havde samlet sammen, fordi de vidste, at jeg åbnede. Tak skal du have.